Bruger du mere end 1000 kroner på markedsføring om måneden, og vil du ikke ende ud i en situation, som man gjorde i gamle dage, hvor man havde nogle reklameskilte langs vejen og håbede på det bedste, og ligesom satte på, at der er nogen, der ser dem, og til sidst havner din webshop, så skal du have sat noget op, der hedder server-side tagging. Server-side tagging er en måde, der gør, at Google og Facebook og Pinterest og TikTok og hvad du ellers bruger til at køre noget markedsføring igennem, langt bedre kan se, hvad der foregår på dit site, og dermed servere de rigtige reklamer på det rigtige tidspunkt til de rigtige folk. Tjek det ud, klik på linket her, og find ud af, hvad server-side tagging det er. Vi ses!